Hej Dan, jeg er ved lejligheden nu på 14. sal, så jeg tager dig lige med et smut rundt og kigger. So the condo is on the end, where we have HSB. Please say hi. Hej, hej. Hun taler dansk. Så condoen er her, så har vi jo fået Samsung elektriske låsesystem på os. Så den er helt inden for inden, så vi har det gode udsigt. Der er vaskemaskine, der er køleskab, mikrobølgeovn og stort køkken med alt, hvad der skal være i et køkken og ting og sager. Så er der et lille spisehjørne her. Aircondition, seng, sofa. Sofabrød er væk, jeg ved ikke, hvor fanden det blev af. Og TV og så videre. Og så er der masser af skabsplads her. Også med safety box og strygebræt. Og så er der et dejligt stort badeværelse med en rigtig god brugskabine, hvor selv jeg kan være inde i. Og så toilet selvfølgelig og håndvask. Og en fed dansker. Så, og så kommer så det bedste. Det bedste. Her er balkonen, og den er faktisk ret stor. Så der er god plads ud, man kan godt sidde uden nogle stykker. Og så er der altså en udsigt. Nu er der så desværre ikke, nu er der overskyet i dag. Hvilket er noget lort, men når solen skinner, så er der simpelthen skønt her. Så jo, og der har vi så, derovre der er Walking Street, og derovre der er Kolan. Så der har, og så hernede, der går du ned ad Lillevej, så har vi stranden lige her. Så jo, ikke en dårlig udsigt i hvert fald. Så ja, det er lejligheden. Jeg tror, den er 43 kvadratmeter. 43 square meter. Mm-hmm. Ja, godt. Så ja, lad mig vise dig nogle af faciliteterne, som vi har her i huset. Så nu tager vi til floor F. F for, what does F stand for? Ej, jeg har noget af det her. Fjerbel. Og så er der hele tiden oplysninger om regnskabet og oplysninger om vedligeholdelse og alting. Så det er rigtig, rigtig godt. Så er vi på floor F. Fjerbel floor. Og der har de jo så en kæmpe fitness her, som jeg faktisk har brugt et par gange også. Og hello. Ja. Yeah. There's already a big muscle guy in here. Hvor de har alt udstyret, og det fede ved at træne heroppe, det er jo, at man har altså en udsigt der ved noget, ikke? Det er ikke bare sådan, og så har vi, ja. Sanctuary of Truth, det her thai-tempel. Det ligger lige her. Det var meget drønt. Så det er, der er god udsigt, når man træner, det kan jeg love for. Det kunne jeg godt trænge til at gøre noget mere, men sådan er det. Og så går vi herud. Og vi har kvindernes omklædningsrum, og så er der sådan nogle fællesarealer her. Og når man sidder heroppe og arbejder, så igen, ikke? Altså man har sgu noget af en udsigt over byen. Her har vi så hele Pattaya by. Og så herinde, både manden og så damernes omklædningsrum, der kan du få din eget skab. Og der er også sauna og brusebad og toiletter og det hele, alt hvad der skal være. Så, og så går man herover, og så skal I bare se. Så I ankommer med helikopteren fra Danmark, så kan I bare lande her. Og her har vi så hele Pattaya, og her har vi jacuzzien. Og trykker man på knappen, og så bobler det hele. Men tjek lige den her. Det er det vildeste, altså. Det er den højeste pool i Pattaya. Og sådan jo Infinity. Så den er lidt scary, når man svømmer derud. Og der har jeg altså hele udsigten over, ja, det er hvad man kan se helt til Bangkok herfra. Så jo, og den er sådan en rimelig god størrelse pool, man kan sagtens svømme nogle lapser, hvis det endelig er. Så ja, det er klart en fordel, og så er der så afslapningsområde herover. Og så skal vi ned på etage B. B står for boobs. Jeg aner ikke, hvad det står for. F og B og LG og jeg aner ikke, hvad det betyder. Og på B-etagen, der har vi så vores gaming- og legerum. Og der har vi så fodbold, og vi har airhockey, og vi har bordtennis, og vi har noget for børnene at lege i. Og så herinde, der har vi så vores business lounge, hvor vi har billiard og storskærm, når der er fodbold. Og så elevatoren til de rigtig rige, det er dem, der har lejlighed ude i fronten. Den koster, jeg tror, det koster 5 millioner kroner. Der har du lejlighed ind i lejligheden.
Så det er sådan nogle rigtig store lejligheder, så de er halvdyre. Så, ja, vi har da en swimmingpool mere. Det skal jeg lige vise jer. Så skal vi ned på etage LG for Life is Good. Og hernede, der har vi så entrance, og der har vi også, hvis man går herud, nogle afslapningsbord og noget vand, halløj. Og så herude, der kommer så den lange pool, som starter her og går så hele vejen. Den er faktisk ret dyb, hvilket er ret mærkeligt, for det behøver ikke. Den går så herover og herover og herover og herover, og slutter så helt her. Så altså, den er ren, den er pæn. Jeg har aldrig set nogen, der har brugt den, og jeg har heller aldrig selv brugt den, så jeg ved ikke, hvorfor jeg har lavet den. Og der er vi selvfølgelig også toiletter her også, ikke? Det skal man jo have sådan. Så nu skal vi lige ind i smule i receptionen og se, hvad vi kan finde der. Her er elevatorerne, vi har tre elevatorer. Og her er reception. Hallo. Hallo. Ja, og over her, Mr. Angry Guard, Mr. Angry. Ja. Og det her, det er så vores reception, som egentlig er ret flot, når man tænker over det. Den er ret stor, med højt til loftet. Og så kan vi lige gå udenfor. Og der er vores parkeringshus. Så der er altså god plads til både motorcykler og biler og hvad I end har. Nu skal jeg prøve ud her. Og det er vores guard ved porten her, han åbner og lukker de her bombe hele dagen, så han har ikke sat job. Og det er så entrance. Og så går den jo så hele vejen op til 40. sal. Så jo, her skulle vi, ja, det prøver vi at løbe, se om vi kan se noget. Og den går ned til stranden her, ligger lige dernede. Og der har vi så hele balladen, og jeres lejlighed er der et sted, herovre et sted. Så yes, så det var Wangmar Tower, der er herfra, og til midtbyen er der 10-15 minutters kørsel på motorcykel eller bil, og til Terminal 21, som er vores største shoppingcenter, der er 8 minutter cirka herfra, så det er ikke så galt. Og der ligger heroppe masser af supermarkeder, 7-Eleven og Family Mart og Carrefour og alt muligt, så shop igen, og masser af restauranter, også nede ved vandet ligger der masser af sådan seafood-restauranter, sådan surf and turf-agtige ting, så det er et godt område, og det er meget stille her. Der er ikke nogen barer her rigtigt, der skal man længere ind på byen, men det gør også, der er stille, så yes. Så tænk over den, og lad mig høre, hvad I synes.